Jeg sad på mit værelse og kiggede ud af vinduet. Jeg kunne se min mor og far slås mod alle skurkene. Jeg ville også gerne prøve at slås med skurk. Hvornår får jeg superkræfter? Når du er klar. Men... Jeg går i skole. Hej. Hvad så? Så, giv det lidt med. Nej. Det tager fandme lang tid for den bus. Ja, det er noget af en bus, mand. Ja. Ej mand, jeg glemte mine penge. Ja! Synd for dig. Hvad laver du, Luke? Ej tak, Luke, til min held. Hvad? Endelig kommer bussen. Jeg gider ikke en time, det er for dårligt til. Vent på mig! Hej så, i dag skal vi være sammen 2 og 2 og læse en bog. Tak! Skal vi være sammen? Ja, vi skal. Kuks! Du ved godt, hvad det skal, når vi snakker i timerne. Hvad kunne du snakke med spøgelser en anden dag? Kuks snakker med spøgelser! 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 Jeg har fået mine superkræfter. Der er altså en superhelderi. Det er sådan, at når dig eller en pige lige pludselig får deres superkræfter, skal du enten op imod min superskurk eller hendes superskurk. Så kører der ordentligt!